Vi sidder nu her med Kato. Og Kato, hvordan er det nu, at du skal lukke storscenen, efter du sidste år lukkede Nilles telt? Hvordan bliver det? Jamen først og fremmest er jeg jo mega glad, fordi at, jeg får lov til at prøve at stå på den store scene her på Sølund. Sidste år var jo min debut, så jeg må jo have været heldig og have gjort et eller andet godt sidste år, siden jeg får lov at komme igen allerede i år, og så på stor scene. Jeg er sindssygt glad for det, og stolt over det, og så ved jeg, altså, jeg ved jo godt, hvad jeg går ind til nu, for det så jeg jo sidste år. I er jo nogle festaber uden lige, så jeg er spændt på at se, om jeg kan styre jer alle sammen, nu når jeg skal op og stå på den store scene. Kato, hvordan finder man på sceneshow til din kommende tur? For nu har du jo fundet ud af, at du har en skærm med, der er en, der går og filmer, og sådan. Hvordan finder man ud af det? Det er jo mig selv, og så nogle rigtig søde mennesker, som Amanda hjælper mig. Amanda blandt andet, og hele det crew, som jeg har med på de her større shows som i dag. Vi går faktisk allerede i møde hvert år, lige efter vi er færdige med sommerens festivaler, for at snakke næste år. Fordi nogle af tingene tager måneder at bygge, så det er vigtigt, at vi ligesom har en plan og en idé omkring, hvad vi godt kunne tænke os at lave allerede i efteråret, året før vi skal afsted. Fordi så kan vi nå at finde en smed, der kan svejse noget og bygge et eller andet stativ, hvis jeg nu har en idé om, at jeg vil et eller andet skørt. Og så arbejder vi faktisk bare på det i løbet af efteråret og hen over foråret. Og tit og ofte, så har jeg jo en idé om, at jeg skal flyves ned i en helikopter eller et eller andet helt vildt. Og så finder vi ud af, at det har vi heller ikke råd til i år. I hvert fald ikke, hvis jeg skal have penge med hjem fra arbejde. Så det er jo sådan en tilretning. Jeg har jo altid nogle store drømme omkring nogle helt sindssyge ting, jeg gerne vil. Nu ved jeg godt, at vi er midt i festivalsæsonen, men du må jo gå og tænke, hvad skal der ske lige til næste år allerede? Ja. Hvad kunne det være? Nå, men altså, det er helt klart, at den skærm, som vi har med i år, og som jeg også har med her i aften, det er 6-7 år siden, jeg sidst har kørt med skærm. Fordi på daværende tidspunkt følte jeg, at når jeg havde skærm bag ved mig, så havde jeg ikke nær så god øjenkontakt med publikum, fordi de stod så fjernsyn under showet. Så det har jeg ikke gjort i mange år. Men i år, der har vi formået, synes jeg selv, indtil videre, og få det til at fungere. Ja. Og så har vi noget kamera på, der også gør, at jeg faktisk har rigtig god kontakt med folk. Så det vil jeg helt vildt gerne videreudvikle på til næste år. Så det har jeg næsten allerede taget en beslutning på, det skal bare være federe. Og så må jeg lige give dig noget ros, fordi jeg ved, i Svendborg, der var du sådan meget forpasselig med, at folk lige passede på hinanden. Og det skal du have ros for. Det er godt gået. Det er jeg glad for. Det er sgu også vigtigt, også fordi, at specielt mange af de unge mennesker lige i øjeblikket, de kan åbenbart godt lide at lave det, der hedder moshpits, og hoppe lidt ind i hinanden. Og det er jo sådan set fint nok, hvis de har lyst til det. Problemet er bare, at de kommer også til at skubbe en masse andre. Og dem skal vi selvfølgelig passe på under koncerterne. Så det går jeg meget op i, at sørge for at rose publikum, når de er gode til det. Og så er det jo samtidig også lidt en skjult måde, jeg kan give dem en lidt voksen skæld ud. Du har haft samarbejde med DR flere gange. For eksempel var du med i Dansk Musiks Bedste på DR1. Hvordan var det at være med i det program, du har været med Drew Sikkemore blandt andet? Helt klart. Altså, og det var også en kæmpe ære at få lov til at være i sådan et flot selskab, sammen med en masse legender og dem, som har den lige nu. Så det var jo klart, da de spurgte, så siger man jo bare pænt ja tak, det vil man jo gerne. Det var en fed oplevelse. Jeg skulle sidde sammen med Ankerstjerne, og han er jo mega fed fyr, altså, og helt vildt dygtig fyr også. Så det var sgu mega sjovt, altså, ja. Helt vildt. Jeg laver normalvis ikke så meget tv, men det er fordi, jeg har det sådan, at hvis jeg endelig skal lave tv, så synes jeg, det skal have noget med musik at gøre, fordi det er jo det, jeg laver. Så det der med at være med i et eller andet djævleræs, eller til middag hos, eller et eller andet, det har jeg ikke så meget lyst til. Det, hvis det er musik, så synes jeg, det er mega sjovt. Så et nyt samarbejde med Ankerstjerne? Det kunne godt tænkes. Det kunne sagtens tænkes. Jeg synes jo, han skal i gang med at rappe igen. Det har han ikke gjort i mange år. Nu bruger han jo tid på at skrive mange af sangene sammen med Rasmus Seebach i stedet for. Men han er faktisk en skide god rapper, så jeg prøvede sådan lidt at lokke ham lidt. Men om det lykkes endnu, det ved jeg ikke. Men så må jeg jo, skubbe noget mere til ham. Hvordan startede dit samarbejde med P3 angående dit program Bræk det ned? Ja, og det kører stadigvæk, og det er jo
Jeg er glad for, at du spørger, fordi jeg elsker at lave det radioprogram. Jeg synes, det er det sjoveste. Jamen, det skete faktisk lidt tilfældigt. P3 havde spurgt, om jeg ville lave et megamix af alle de numre, der har vundet P3 Lytterhittet igennem 20 år. De havde 20 års jubilæum. Og det sagde jeg, det ville jeg gerne. Det var en fed udfordring. Og så blev jeg inviteret med til P3 Guld. Og spillede sådan noget opvarmning, inden showet startede. Det var ikke med i fjernsynsudsendelsen, men det var for ligesom at varme salen op. Og så kom der lige pludselig en mand hen til mig bagefter og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at lave radio på P3. Og det synes jeg jo var lidt underligt, at der kom en og spurgte om, fordi jeg vidste ikke lige, hvem han var. Så jeg troede egentlig bare, det var noget gas. Jeg troede, det var en, der tog pis på mig. Men han fortalte så, at han hedder Søren, og han var chef på P3. Og det faktisk var seriøst, han mente det. Så vi aftalte, at vi lige skulle ringe sammen dagen efter, fordi jeg havde stadigvæk lidt svært ved at tro på. Fordi jeg har lavet radio, da jeg var yngre. Så hvad kan man sige? Det at lave radio på P3, det er jo det... Ja, det er jo det største, du kan komme til, ikke? Så jeg troede faktisk lidt bare, det var noget fis. Og så endte det sgu alligevel med, at jeg fik lov. Jeg skulle være barselsvikar i 3 måneder, men de var åbenbart glade for det, jeg lavede. Så nu er det kørt i hvad? Snart 1,5 år, ikke? Ja, så det er fedt. Mega fedt. Og når nu vi er ved P3, så fortsætter vi lidt, fordi du har også lavet en sang med Se Venedig er død, som jeg ved, du spiller i dag, jeg er ret sikker på. Hvad var det på samme måde, at samarbejde med curlingklubben startede, hvor I lavede sangen Rivejerne-Vimix? Jamen, det var jo faktisk fordi, at jeg skulle være gæst. Det var før, jeg selv begyndte at lave radio på P3. Jeg skulle bare derover og være gæst hos dem og spille et par af mine sange. Og så havde de så på det tidspunkt sådan en tradition med, at alle, der kom og var gæster i deres program, de skulle lave et remix af Se Venedig er død. Og det prøvede jeg. Og det kunne jeg ikke få til at fungere overhovedet, også fordi at du kan ikke rigtig finde selve vokalen eller musikken for sig selv og så videre. Det er jo en gammel klassiker. Så faktisk så var jeg, for at være helt ærlig, så langt ud af skide, at jeg tænkte, at jeg blev nødt til at gøre noget andet. Og så fik jeg så bare den idé, at jeg gik ind på, og det må man jo ikke, hvis det er helt rigtigt, men det har jeg så fået lov til efterfølgende, eller fået tilgivelse for. Jeg gik på YouTube og optog nogle af de videoer, og optog nogle klip fra nogle af deres radioprogrammer, hvor jeg så klippede en masse ord og sætninger ud. Blandt en høne? Blandt andet en høne, ja. Og så tænkte jeg, lad mig prøve at se, om jeg ikke kan lave noget musik til det, og så lave et nummer ud af det, og så blev det så til det her Rivejerns. Remix. Og det er jo helt skørt, fordi det er jo gået hen og blevet sådan en, som folk simpelthen står og råber efter, når jeg er ude at spille. Så det er jo bare sjovt. At sådan så den bliver spillet i dag? Den bliver spillet hver gang, fordi hvis jeg ikke spiller den, så tror jeg, der er mange, der bliver skuffet. Enig med dem. Du har lavet musik med mange kunstnere. Hvem har været den mest inspirerende, og hvorfor? Jamen, de har jo alle sammen været inspirerende, og det er jo... Det er et godt spørgsmål, du stiller, fordi jeg er jo heldig. Jeg har fået lov til at arbejde med så mange forskellige musikere, så jeg har også haft mulighed for at se, hvordan de arbejder, og har kunne lære en masse ting. Så de har jo alle sammen inspireret mig på hver deres måde, men jeg vil sige, den oplevelse, som nok har været mest sådan... Altså, inspirerende, men også sådan bare en vild oplevelse. Det var helt klart, da jeg var i studiet med Snoop Dogg første gang, da han var i Danmark. Det var en vild oplevelse, fordi Snoop Dogg er en legende inden for amerikansk hiphop, og det er jo klart, så er man jo spændt på, når han så kommer, og man skal lave musik, om han så er... Kan han så, eller hvad kan han, og sådan noget. Og det tog ham jo ikke engang 20 minutter, så var han jo færdig. Altså... Jeg har aldrig set noget lignende. Simpelthen for vildt, altså. Okay, så her for, da vi var til i Svendborg, da du spillede, der kom du faktisk ud med en ny single, som jeg er også ret sikker på, du skal nok spille i dag, og nogle solbriller og en masse andre singler. Præcis. De ligger nemlig her. Nej. Du har lige lavet en ny single, som hedder Det er Banger. Kan du fortælle lidt om, hvordan den er blevet til? Ja, nu nævnte du selv solbriller. Og det var jo en sang, jeg udgav sidste år, som var sådan lidt en for sjov sang.
Også fordi jeg havde udgivet Rivejerns remixet, som også er sådan lidt en for sjov sang. Og så fandt jeg ud af at komme måske lidt i tanke om, at det var egentlig også sjovt en gang imellem bare at lave musik, hvor man ikke tænker sådan alt for meget over det, men bare siger noget sjovt og bare fyrer den af. Og ikke tænker for meget om det egentlig giver rigtig mening, eller om det er for fjollet. Altså bare siger, at hvis jeg laver det, så skal jeg lige så godt sende det ud. Jo. Hvis der er nogen, der kan lide det, så er det jo bare fedt. Og solbrillerne, den er jo gået hen og blevet til sådan en hel... Ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde det, fordi... Ja, jamen det er underligt, fordi folk går nærmest mere amok til den nu, end de gør til Hey Shorty, som jo er den største hit. Ja. Så det sidste år, der har jeg gået og grublet lidt over, hvordan jeg skulle lave en opfølger til den her solbriller. Og det har fandme været svært, altså. Fordi den opstod bare helt tilfældigt. Solbriller-ting. Og så prøvede jeg at skulle lave en opfølger, og det, man kan ikke sætte sig ned og sige, nu skal jeg lave en tos og skør sang, hvor jeg ikke tænker over, hvad jeg laver. Fordi så tænker man jo over, hvad man laver. Så der er gået næsten et år før, at lige pludselig så havde jeg lavet et nummer, men der manglede noget vokal. Og så tænkte jeg bare, hvis jeg nu bare siger, at det er en banger, før den ligesom går i gang, så må det være fint. Og sådan lød den egentlig længe. Og så, jamen jeg tror det har været under en uge, før den skulle afleveres, så havde jeg bare sådan en dag i studiet, hvor lige pludselig så fik jeg bare nogle idéer til versene, og til, så det lige pludselig, altså nu er der vokal på hele nummeret, i stedet for at det bare var en sætning, der var før. Så det er igen super tilfældigt og helt vildt random, og det jeg siger i sangen, det har ikke nogen sådan dybere betydning eller noget, det var bare lige, hvad der lige poppede ind. Så jeg er mega glad for den, og jeg er mega glad for, at folk har taget godt imod den, fordi jeg synes selv, den er pisse sjov. Det er en af de, jeg tror, det er faktisk en af de mest spændende på Spotify nu. Kan det ikke passe? Jeg tror, den bliver streamet okay, ja. Men det er ikke sådan en, nu ligger landet helt ned. Men det er en banger. Men det er en banger. Præcis. Og en banger dør aldrig. Præcis. Og vi vil sige tusind tak endnu en gang, fordi vi har lov til at interviewe dig, og jeg er ret sikker på, at mig og Frans skal nok lave stå helt op foran og give dig banger. Så, så tusind tak. Så skal jeg forsøge at prøve at lade være med at brænde jer af med mine ildmaskiner. Og alt det andet, du har med. Yeah. Tusind tak for interviewet. Tusind tak.